og velkommen til endnu et indlæg her på fotografbloggen.dk. Mit navn er som altid Kasper Flademose, og jeg vil lige hurtigt gennemgå et par spørgsmål til min bryllupsfotografering. Jeg har modtaget nogle ganske gode spørgsmål fra diverse personer på Facebook. Her i blandt Jesper Flint. Tak til dig, Jesper. Og fra Rasmus Sederskjold. Og fra Frank Kold Andersen. Og så har jeg selv tilføjet men det tager vi til sidst. Tak til dem, der har sendt spørgsmål til mig. Det er super fedt. Vi starter fra start af. Jesper spørger nummer 1. Hvilke objektiver bruger du selv, når du tager billeder til bryllupper? Jamen, jeg er ofte igennem hele artilleriet, som man kan kalde det. Det jeg bruger mest til reportagedelen, som må være ind- og udgang under kirken. Det er min Sigma 50 mm 1,4. Det er ikke den nye Art-model, nej, den er et par år gammel. Men ikke desto mindre. Ja, nok noget af det skarpeste og bedste glas du kan få, uden du skal ud og give over 10.000 for det. 3700, sådan cirkus, muligvis mindre nu. Og så bruger jeg min Canon EF 100 mm 2.0 USM. USM står for Ultrasonic Motor, tror jeg. Den er faktisk ældre end min Sigma her. I hvert fald modellen er. Modellen er fra midten af 90'erne, mener jeg. Hvis ikke tidligere. Men det gør kun den, som sagt, billigere. Men også, at den er, billigere. Men den er ikke desto mindre super lækker. Dejligt skarp. Og bliver en 2.0. Hvor at mange 100 mm i dag, de er 2.8. Så er den her lige stoppet længere op, og sparer det med røv. Og den er super skarp. Det er faktisk også cirka 3700. Den koster, så vidt jeg husker. Og så ikke desto mindre har jeg den her, der sidder på kameraet nu fra i grå lørdag. 35 mm 2.0. Den bruger jeg relativt sjældent til bryllupper, men ikke desto mindre så bruger jeg den ofte. Når jeg bruger den, så er det når jeg simpelthen sidder på passagersædet i bådbilen og skyder lidt billeder, mens parret kører over mod location, hvor vi skal skyde billeder. Eller fra location, efter vi har skudt billeder, hvor de sidder med champagne og hygger. Og det er lidt mere, kan man sige, mere afslappede billeder. Candid shots kan man vel næsten kalde dem. Og så spørger Jesper ligeledes, hvor mange billeder jeg normalt leverer. Jamen, udenbart så går jeg med 2 pakker. Et der hedder kirke og location, eller kirkeportrætter, hvad man vil kalde det. Der er det sådan cirka 100 redigerede billeder. Og så har jeg en heldagspakke, hvor jeg er med enten til forberedelsen eller på kirken. Og så til med brudvals. Der er det 200-300 billeder parret får der redigeret. Og så vælger jeg nogle enkelte, som i ikke bare nogle enkelte, men ofte rigtig mange. For mange i hvert fald i forhold til, ikke for mange, undskyld. I hvert fald flere end bare et par stykker, som jeg har sagt bliver lidt hæftigere redigering. Det kan være de billeder, der er mere personlige favoritter, eller de par stykker, der skal bruges til parrets takkekort eksempelvis. De billeder, der ligesom bliver synonymt med brylluppet, de får ofte lidt mere. Hvad spørger jeg ellers? Om jeg har andet udstyr med en kamera i stil med lamper og flash. Ja, det har jeg. Jeg har 3 speedlights liggende fast i min taske. 2 med ledetaget
ledetal 36, og nu døde en lys, jeg håber, der ikke kan se mig. 2 med ledetal 36, og 1 med ledetal 58, så vidt jeg husker. Men den bruger jeg faktisk ikke specielt ofte. Jeg bruger den ene, den kraftige, den bruger jeg lidt til noget fest, men det kommer vi ind på senere i et andet spørgsmål. Vi kan se på listen, det er faktisk et spørgsmål fra Rasmus Sederskjold. Han spørger helt konkret, flaske med softer, altså diffuser, eller natural? Jamen, det afhænger fuldstændig af billedet, vil jeg sige. Det tidspunkt, hvor jeg oftest bruger flaske på, det er til festen, sådan efter solen er gået ned, og der er ret mærkt i lokalet. Så har jeg en flaske, ja, før nævnte kraftige flaske på, dog på en ret lav ret lav styrke, hedder det. På omkring indtil 128 eller indtil 64. Altså det laveste eller den laveste, hovedsageligt, nogle gange kraftigere. Og nogle gange på forskellige evige trin. Det svinger sgu ret meget. Men det er omkring i hvert fald. Og så bare stadig op med isoen. Udelukkende, så jeg får lidt fedt på motivet i forgrunden, og stadig har nogenlunde ting med i baggrunden. Så jeg kan bare knalde op for flasken, og den får meget med, men den får med af sådan noget lort. Det skal vi ikke ud i. Så lav udladning på den. Og så har jeg haft den der papirs, jeg kan lige tage den frem med tasken, hænge på. Den var her. Galaxy. Ja, jeg har haft det på sådan cirka sådan her, men hvor jeg har sprederen på, så lyset spredes med ud, og så har jeg papiret op på, ligesom for, bare fordi det spreder sig, så må det stadig gerne være nogenlunde målrettet, så jeg rammer motivet lidt mere, og det gør det meget godt. Det er som sagt, når jeg har den på horisontal, og så når jeg har den på vertikal, så drejer jeg den lettere sådan, som regel. Sådan her. Nogle gange er den dog også, hvordan er det? Jo, nogle gange er den dog stadigvæk sådan her, afhængig af så videre, altså diverse, hvordan motivet nogle gange er, og lejligheden, og hvor meget tid jeg har, om jeg kunne nå arbejde den, eller om det er noget, der sker sådan her. For det sker sgu til bryllupper. Og det er kun fedt. Det er en del af den meget store udfordring, der er at skyde bryllup. Og ja, jeg beklager meget, at det skulle for varmt til kaffe i dag. Så spørger Rasmus ligeledes objektiv med stor blænde, eller spiller det ingen rolle? Jeg går ud fra, eller han mener, når han skriver stor blænde, så lavt blændetal, altså 1,4, 2,0, 2,8 og så videre, 1,2 endda. Og at det, og der vil jeg sige, objektiver med stor blænde must have. Altså, du kan ikke skyde bryllup, hvor du ikke kommer op over, altså op over de 4,0, det vil sige på 3,5 eller som sagt 3, 2, 2, 8, whatever. Pårende objektive kamera lige har muligheder. Ja, så lav et blændetal som muligt, altså min 1,4 er ofte på enten 1,4 eller 2,0. Den er meget sjældent højere. Meget sjældent. Og min 2,0 her, 100 mm, er meget sjældent andet tal end 2,0. Netop fordi det er ofte begrænset lys, du har at gøre med. Specielt i kirken. Så lavt blændetal som muligt er høj blænde. Det er lidt sindssygt mærkeligt, men det er ikke mig, der har lavet de regler. Så. Okay, lige for at vende tilbage til det med kirken, vi kom ind på før. Så flaske i kirken er absolut, undskyld med franske, motherfucking no-go. Det holder ikke, fordi det giver et super hårdt lys, skarpt lys, og ofte kaster dumme skyggegasser. Og kirken er et ret stort område, som så,
uanset hvad det er, så er det stadigvæk et stort område at dække. Det vil sige, at du vil få solafskygger næsten uanset hvordan du bruger den. Man kunne argumentere for, at man kunne sætte nogle stativer på hver side af alderet og så videre og køre det remote. Men det tvivler jeg stærkt på, specielt mange præster vil være med til. Og det er ikke noget jeg selv har prøvet, og det er ikke noget jeg har tænkt mig at prøve, fordi det kan hurtigt fuck op. Så kirke i flash, nej. Heller høj ISO og skarpe billeder end høj ISO, og dermed lidt mere støj end lidt støj. Og måske skarpe billeder, men så lys, der altså bare siger fuck dig. Så nej, flash hører ikke hjemme i en kirke. Muligvis kun hvis vi skal ind og skyde nogle billeder bagefter dig og parret, så kan du måske lave sådan noget mere studieopsætning-agtigt derinde med noget paraply eller softbox eller whatever. Men ikke til selve hvilesesspillerne. Hvad har vi ellers? Vi har Frank Kold Andersen, der spørger, hvor langt man kan komme med speedlights og eventuelt om jeg har nogle gode must-have poseringer. Speedlights kan du komme rigtig, rigtig langt med. Jeg bruger absolut intet andet end speedlights, heller ikke i mit hjemmestudie her. Jeg kører med softbox, med paraplyer, med beauty dish, med reflektor, med næsten whatever. Speedlights er ofte mindst lige så gode som studieflash. Selvfølgelig skal du skyde noget møbel, reklame, halløj. Så er studieflash ofte meget foretræk, fordi de trods alt en del kraftigere som regel. Så du kan komme rigtig langt med dem, og de er dejlige, mobile og transportable. Det er den største, vi har. De 200 er lidt mindre, og altså den her, den kan sgu være i en hver taske. Det kan jo sagtens. Og must have poseringer. Jamen, der er eksempelvis med poseringer. Der har jeg det med, at jeg vil helst ikke fortælle parret nøjagtigt, hvordan de skal stå, for det bliver hurtigt meget stift og meget kedeligt og meget sådan vogue og så videre. Og det vigtige ved bryllup er, at parret skal føle sig naturlige, de skal føle sig godt tilpas i hele dagen, og også din fotografering. Så ja, naturligt. Jeg kan eksempelvis finde på at fortælle, lad os sige, kommen her hedder Thomas, og bruden hedder Anna. Hvorfor ikke? Så vil jeg bede Thomas om at gå om bag Anna. Kram hende lidt bagfra og lægge lidt hovedet på skulderen. Lægge hånden på hendes mave eller på blomsten eller hvad der nu ser bedst ud i pågældende komposition. I hvert fald ikke i lommen, for det kommer hurtigt til at se dumt ud. Og kommer til at ligne, han er lidt gladere, end han måske burde være på de billeder. Så ikke i lommen, men ja, om bagved, kram lidt, vær lidt hyggelig, altså smil, grin, kys. Rigtig, rigtig mange kys bliver det altid til, netop fordi det er sgu så romantisk, og det er det, parret ofte gerne vil have bagefter, og smile og kys på panden og på halsen, og det nogle gange er fedt. Så must have poseringer må være noget med masse kram med masse kys. Gå om bagfra og holde om armene og maven. Specielt det med at holde om maven er rigtig, rigtig fedt, hvis nu bruden skulle være gravid. Det sker jo, at man er det, eller brød er det. Så den er også rigtig god til det. Og hvad har vi mere? Ja. Så er det et bonusspørgsmål. Jeg selv har tilføjet. Regnvejr og bryllup. Den er svær. Hvad forestiller os, det står noget i stive stænger. Så kunne du jo vælge at gøre det, at du hiver et par plastikposer med hjemmefra, og gummibånd, eventuelt gaffetape. Gaffetape er noget, jeg personligt altid har i min
Store kamerataske, og det vil jeg befale dig også her, fordi gaffatape får du sgu altid brug for. Og så, ja, så smækker jeg simpelthen bare et par plastikposer omkring kameraet og objektivpolittet, så får han klud med, hvis det virkelig pisser ned. Hvis det ikke pisser ned så meget, nu skulle det regner, så bare en klud, så burde det kamera kunne tage det, hvis det bare er lidt dråber og så videre. Men hvis du er lidt nervøs for det, så smæk en pose på. Eller, ja, better safe than sorry. Og så, ja, som regel så kan man skaffe en paraply. Ikke andet, altså en paraply til parret. Du kan jo sige til parret, at det gerne må have en fin paraply med, hvis nu skulle regne. Og så kan du jo have noget, hvad de står i regnvejret. Og når den paraply og ligesom dækker sig for regn og stadig griner og ser glad ud. Eventuelt kan du have noget med, hvor du har noget, jeg selv har tænkt mig at prøve på et tidspunkt, hvis muligheden er der. Tag en speedlight med din trigger på, sætter det fast enten med din paraplyholder, eller simpelthen bare gaffatape i toppen af paraply. Og så har den på en meget lav, hvis ikke næsten ikke den laveste udspænding. Altså står langt væk, og simpelthen har, det kan være på nogle brosten, for eksempel måske en grovsplads, hvor du har kun parret foran dig, på den afstand, og ligesom har hele pladsen, og så er de i center. Og du så tager et billede, hvor de så er lysest, og resten af scenen ikke er så lys igen, men selvfølgelig stadigvæk er med, og derfor så pladsen på en lav udladning der. Så har jeg selv tænkt mig at lege med på et tidspunkt, når lejligheden lige byder sig en gang. Men ja, som sagt, og så er der, ja, når jeg regner til bryllup, så er backup locations altid en god dag her. Parret må meget gerne ved lejlighed lige scoute lidt mere. Altså, måske lige køre en ekstra tur og se, om der er nogle lader eller stalle eller et eller andet indendørs haløjse, eller måske bare noget halvtag, der kan bruges. Så ikke tøjet og kjole og så videre bliver helt så vådt. Ellers så er regnvejr faktisk ikke det aller værste igen. Altså, det kan man overleve. Absolut. Og hvad har vi gjort noget mere? Nej. Har vi ikke. Jamen, jeg vil sige mange tak, fordi du kiggede med. Og mit navn er som altid Kasper Fladmose. Følg med på fotografbloggen.dk for flere både de her slags videoer og redigeringsvideoer og ikke mindst skrevne indlæg. Så skål og god dag.